I denne video vil jeg forklare, hvad refusion betyder. Refusion er et tiltag fra staten, som blev vedtaget for at fremme den grønne omstilling, så der kommer flere elbiler på gaden. Så hvis du får en ladeboks installeret derhjemme, vil al den strøm, du bruger til at oplade elbilen, være refusionsberettiget. Det betyder, at du kan få tilbagebetalt det beløb, du har betalt i elafgift til staten. Det lyder da ikke helt dårligt, hva'? Lad os se på, hvad det reelt betyder for dig. Lad os tage et eksempel på, hvor meget du får i refusion, hvis du kører 20.000 km om året. Som tommelfingerregel bruger en elbil ca. 1 kW per 5 km. Så kører du de før nævnte 20.000 km om året, skal du bruge ca. 4.000 kW på opladning. Med den aktuelle refusionssats vil det betyde, at du årligt får 3.580 kroner tilbage i refusion. Altså lige knap 300 kroner om måneden. Og som det gamle ordsprog siger, penge sparet er penge tjent. Der er dog lige 3 ting, du skal være opmærksom på. Du kan ikke få refusion, hvis du har alternative energikilder, såsom solceller eller elvarme. Du kan kun få fuld refusion, hvis du både har ladeabonnement og elaftale hos samme operatør, eksempelvis Greenbow. Hvis du ikke har elaftale, kan du stadig få refusion, men til en nedjusteret sats. Du kan kun få refusion, hvis du har dit serviceabonnement hos en ladeoperatør. Vi håber, du er blevet klogere på, hvad refusion betyder. Ellers er du selvfølgelig altid velkommen til at ringe til os på 35 10 35 10 eller skrive til os på hej@greenbow.dk.